Du fik ham næsten. Jeg kan bare ikke vinde over Surk. Jo, du kan, Rex. Du er faktisk en bedre boss, end jeg er. Men se lige min korte arme. Jeg kan ikke trykke på skydeknappen og springe samtidig. Woody! Hvad? Au! Hold ud, cowboy! Woody, er du okay? Ja, jeg har det fint, boss. Okay, her er de ting, der skal gøres, mens jeg er væk. Batterier, de skal skiftes. Legetøjet nederst i kommoden, det skal vendes. Og sørg for, at alle møder op til stavemaskinens foredrag om, hvad I gør, hvis I eller dele af jer bliver slugt. Okay? Godt, okay. Woody, du har ikke fundet din hat endnu, har du? Nej, og Anders skal afsted til cowboylejren lige om lidt, og jeg kan bare ikke finde den. Bare rolig, Woody. Om ganske få timer sidder du ved et lejrbål sammen med Anders og laver lækre skobrød. Det hedder snobrød, boss. Ja, selvfølgelig. Har I ikke fundet Woodys hat endnu? Fortsæt eftersøgningen, men ned overalt! Melder nej her! Søger stadig! Naboens have siger, den ikke er i haven, men han leder videre. Den er ikke i Mettes værelse. Vi har ledt overalt. Jeg fandt den. Du fandt min hat? Din hat? Nej. Fruen havde tabt sin ørering. Hallo, min lille pomfrit. Du fandt den. Hvor er det skønt. Og han stor, stærk kartoffel i huset. Skønt, det er skønt. Det er første gang, jeg går glip af cowboylejren, bare på grund af den rødne hat. Woody, kig under din støvle. Er du ved med fjollet? Min hat er jo ikke under min støvle. Vil du godt lige kigge? Se selv. Ingen hat, kun ordet Anders. Netop. Og den dreng, som skrev det, tager dig med på den lejr, med eller uden din hat. Ja, undskyld, Bodil. Det er bare... Jeg har glædet mig til det her hele året. Det er der, hvor jeg er alene med Anders. Du er så sød, når du er blød. Bodil, ikke for en boss. Lad ham kigge. Bodil, dine far! Tøjbarn! Det er jo fra Ernst Tøjbarn, og jeg råber på tilbud. Au! Jeg tror, en af dem er ved at blive udklækket lige nu. Wow! Lad os se, hvad vi har. Vi har bådfanslæg, bamsefanslæg. Sluk for det der. Nogen kunne høre det. Hvordan slukker man? Det er billigt, så skynd jer ud til. For pokker da, det er den her. Hvor jeg dog hader den kylling. Venner. Okay, jeg har en god nyhed, og jeg har en dårlig. Kom bare med. Ja, spyt ud. Den gode er, at jeg har fundet din hat, Woody. Min hat! Slinky, tak. Hvor var den? Ja, det er den dårlige nyhed. Det er et Buster! Hundealarm! Bemand jeres poster! Kom! Woody, gem dig! Hurtigt! Okay, du fandt mig. Buster, hold op. Hey, hvad siger tiden, Basse? Det er vist ny rekord. Okay, hund. Sæt. Hænderne op, makker. Jeg fik dig. Det var flot, Buster. Hvem vil savne mig, mens jeg væk var? Hvem vil savne mig? Okay, god weekend alle sammen. Vi ses søndag aften. Jeg ligger på mit værelse. Hænderne op! Nå, vi øver os på det senere. Hej Woody, er du parat til at tage på cowboylejr? Anders, skat, gør dig klar. Vi kører om 5 minutter. Om 5 minutter?